fanden, I siger, hvordan hun beskriver jer? Kunne du bruge den? Kan I bruge den? Kan I bade den? Ja, det er mig, jeg gør. Skal vi have? Ej, jeg går ikke ind, det er lort, det er. Går du med, Michael? Ja, jeg går. Jeg får noget i håret. Hvad så du? Jeg ved det. Ej, jeg får lidt eller andet. Jeg kan mærke et eller andet. Så lægger det ikke. Så om det trøbber ned i hovedet på mig, mand. Ja, ja. Rolig. Ken, rolig. Så prøver vi lige igen. Rolig, Ken. Rolig. Har du den her? Rolig. Jeg kan ikke fordrage det her, mand. Hvad fanden skete der? Jeg ved det ikke. Så. Der er noget inde i stuen. Jeg går ikke derind. Michael. Hvor? Skal vi køre, drenge? Ja. Vi kører. Der var hun. Se hvor, det kigger på dig nu. I det øje der. Fy for helvede. Prøv at kigge. Fuck, man. Prøv at kigge. Nu er vi tegnet billedet op på skærmen. Se øjnene og håret tydeligt. Ja, imens jeg filmer, så lå det ikke. Nu lader den lige her. Jeg er helt tydeligt en lille pige på 4 år, der går forbi Kenneth. Det er helt tydeligt et spøgelse, vi har med at gøre her. Et tydeligt set øje, der kigger på dig. Kig på øjet her, og det er tydeligt at se. Hun har pupillen der. Det er for hyggeligt. Det er for hyggeligt.